ja, men jeg bryder mig altså ikke om det. Så jeg sagt det godt. Slut med det. Nu vil nu venter jeg med at lufte, hvad jeg ellers måtte have af fordommen. Øh. men altså, det jeg i hvert fald vil hæve det, det er, at der er nogle dybder i albummet. Nogle dybder med, altså, og det kan godt være, at det er nogle dybder, jeg bare tillægger det. Og det kan godt være, at det er nogle dybder, der, der, som man kan tillægge den faktisk i kraft af, at det er uklart og svævende og konfust og upræcist. Og så i al den her usikre svæven, fordi det hele er, er så usikkert, og fordi der ligesom er, er, er så stort og åbent rum for, for tolkning, jamen så kan man putte alt muligt ned i. Øh, efter for godt befindende, og det kan da godt være, det, det, det er i virkeligheden af det, der sker. Men, men, men jeg synes også, at, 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 der kan argumenteres for, at det er der. Øh, og det er det jo så alligevel ikke helt, altså, fordi det, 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 det er jo noget, der... Det er noget, man kan finde inde i et, i et tomt tolkningsrum, egentlig. Men hvor, men det, jeg så vil hæve det, det er, at det rum, det er blevet sat så godt op, så det inspirerer, så det faktisk ligesom sætter en i gang med at tolke, og sætter en i gang med at søge, og man ligesom begiver sig ind, e, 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 ind i det her, og prøver at få det til at give mening. Og det er ligesom gjort så godt og så inspirerende, at man føler at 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 der er mening og det er skulle rigtigt det her